Freja. Så i dag er det den 27. Og jeg havde på arbejde hele dagen. Så nu er jeg på vej hjem. Så er jeg vendt hjem, og klokken er 8, tror jeg. Og jeg har det elegant, der kan lige komme til mobil og spise aftensmad. Og nu burde jeg rydde op og pakke ud. Men det er trist. Så det gider jeg ikke. Det er sådan min mand, der forløber sig. Ikke lave en skid. Så jeg besluttede mig for at tage en bad i stedet for at rydde op. Jeg har en rigtig sjov historie fra i dag. Så jeg var på arbejde, og jeg stod i kølerummet, som der var sådan alt mælken og sådan der. Og så stod jeg ved at fylde en A-kop. Og så kom der sådan en lille dreng hen. Og så han bare sådan hånden på roden. Og sådan kigger på mig, som jeg er sådan en dyr i zoologisk have. Og så begynder jeg sådan at vinke på mig lige stille, og så vinker jeg jo tilbage, ikke også? Og så da han sådan går, så går han sådan med ryggen til sådan. Så vinker han så lige op. Og så vinker jeg lige igen. Så jeg var sådan en dyr i zoologisk have i dag. Godmorgen! Så nu er det tirsdag. Og jeg har lavet pandekager og jordmad. Og i dag skal jeg få ryddet op, hvis jeg kan tage mig sammen. Og så skal jeg bare arbejde her kl. 4. Halløj! Så jeg er noget lidt længere ved at rydde op. Men ikke så langt. Og om lidt der kommer Marius og Ejno og besøger mig. Og det er mega hyggeligt. Så, og spontant. Og vildt spontant. For vi også skal spontant til. Så ja. Så jeg får besøg af Ejno og Marius. Og de er mega glade. Og det er godt vejr. Og det er fedt. Sig hej. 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 Jeg kan ikke finde ud af det. Halløj, så er jeg sagt farvel til Marius og Ejno. Nu arbejde. Hej mor. Halløj Tobias. Så jeg kan på arbejde og jeg går lidt natbukserne og tændt med lyskæde og skal have noget aftensmad, og så skal jeg sige godnat til Malte om 10 minutter. Godmorgen. Så i dag skal jeg til prøve at reklamere for det. Og først skal jeg lige bade, og jeg puster. Så har jeg været i bad, og så skal jeg til at fylde noget morgenmad. Her har vi køleskab, fylder med noget. Har vi lyst til noget af det? Nej, jeg tror ikke lige. Cornflakes. Det er fordi, at det er ferie. Kakaomælk! Jeg har valgt at prøve det nyt. Risdrik. Jeg synes faktisk, det er rigtig lækkert. Jeg synes, du skal prøve det, Maja. Så jeg gjorde mig klar, og jeg tænkte, yes, nu er der et kvarter til at skifte sted. Og så finder ud af, at der er faktisk en time. Så jeg er bare klar i god tid. Ja, det er det, vi siger. Det er lidt en bummer. Så jeg har fået tøj på, og jeg er mega meget klar til at skulle lave noget reklame. Så er jeg her med Marius! Yay! Vi venter på Jasmin, og vi skal ud og reklamere. Det... Yay! Så vi kommer til Teen Camp, og det er fedt. Yes. Så vi stadigvæk her på Teen Camp, og Claus og Katrine er lige kommet. Sig hej. Så er jeg hjemme efter en rigtig lang dag, og jeg har lige glemt at filme en masse, men skal se til Claus og Katrine i Teen Camp, og så kommer nogle fra sidste år, som hedder Niklas og Mathias, og så kører Marius og jeg med dem ud. Det er ligesom lige stærkt. Jeg kan ikke køre for stærkt. Hvor du siger morgen? Og så tog jeg på McDonald's, og det var sådan sådan. Og nu sidder jeg herhjemme, og jeg er mega træt, og måske lige snart i seng. Og så får jeg min pusse i morgen, og det glæder jeg mig mega meget til. Ja, det er sådan lige min dag har været, og det var mega mega. Og mega hyggeligt. Så nu er jeg smukt til Krøjs. Godnat! Hej Maja, så er jeg på vejen til bussen, og skal til at hente Marianne nede på stationen. Og så skal vi rundt i byen på tur. Eventyr! Så det bliver mega hyggeligt. Jeg glæder mig. Hej, så står jeg ved dig på bussen, og jeg er altid forsinket. Jeg elsker forsinkede busser. Jeg har besøgt Marianne, og man kunne bare gå på toilet. Men vi har været nede på byen i dag, og vi har hygget os. Og jeg har ikke lige sådan filmet så meget, for nu vil jeg godt lige få sammen med hende bare. Og nu skal vi til at have film, og egentlig fejre hendes fødselsdag, fordi jeg fødselsdag på lørdag. Så vi har købt en masse random ting, og så egentlig bare hygge os med til film. Så jeg har ikke filmet så meget i går aftes eller i dag, men jeg har haft besøg af Marianne. Så det er egentlig det, jeg har lavet, og så tog hun hjem her kl. 5. Og så har jeg bare taget for mig selv og hørt musik og slappet af.
Og nu tror jeg egentlig snart, jeg skal tage i seng, fordi jeg skal op til far og farfar i morgen. Så jeg var der klokken 7:30, og det er rigtig tidligt. Så det er lidt det, der er sket. Og undskyld, jeg glemte at filme. Ups. Godnat. Lørdag. Jeg vidste det. Jeg skal over også med farfar. Så er jeg kommet tilbage igen, og min farfar begynder ikke lige være med i videoerne. Jeg har ikke set på rigtig lang tid, så det var rigtig dejligt. Så skal jeg over og besøge min faste og min fastes kæreste, som jeg kan se det helt lang tid, så det bliver også mega hyggeligt. Så nu får jeg set noget familie i den her tid. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at filme noget der, fordi det bliver måske lidt akavet. Ja, jeg har bare sat for mig selv. Jeg har hørt musik, og det er lidt spøjst. Ja, det er lidt spøjst. Hej, så jeg går ud til min faste og hendes kæreste. Og det er sådan, jeg ved ingenting. Der er ikke cool. Faktisk cool. Så. Lige derovre. Lige der. Ja, jeg har faktisk filmet for mig selv. Det var lidt hyggeligt. Hej! Okay, så klokken er sådan lidt over 8 nu. Jeg har bare slaget af. Jeg var mega træt. Og jeg skal pakke, fordi jeg skal på camping i morgen. Og jeg havde besøgt min faster og hendes kæreste. Og nu var der på Fakta. Og prøvede at finde fødselsdagsgave til en veninde, men det gik ikke særlig godt. Så ja, det er det, jeg lavede i dag. Og jeg vil faktisk godt slutte den her blog nu, fordi så kan jeg få den redigeret, så kan jeg få den smidt op. Og så er det gjort. Jeg har ikke lavet sådan mega meget i den her uge. Det har været lidt mere, nu fortæller jeg, hvad jeg har lavet. Fordi jeg laver ikke så meget. Men i næste uge skal jeg på camping, og det skal jeg hele ugen. Og der er jeg børneleder. Så der bliver en masse gang i den, og der er nogle masse gamle venner, og altså noget, så det skal nok blive. Der kommer vi på, hvis jeg ser en masse, men jeg synes, det ikke kan holde være. Men det bliver fedt. Hygge mig.